Så må vi til gengæld vente om at sige, at de her konditioner gør altså, at starten på det her race, altså den første del af det, det bliver jo fuldstændig vanvittigt dramatisk at se, hvem der løser det her bedst. Der skal altså virkelig hives op af skuffen, og nu er det altså også, at både erfaring og... Skete altså Brad Pitt med trikoloren satte Le Mans 2016 i gang. Uret er begyndt at tælle ned fra de 24 timer. Ikke lige sådan en start, som vi plejer at se. Det er på grund af den kale, der ligger derude med de blinkende lygter. Det er safety caren, som lige følger bilerne rundt her i starten. Men nu er det altså i gang. Det døgn, de 24 timer, der er så vanvittigt barske at komme igennem, der altid giver os masser af gode historier, der giver os dramaer, der skaber nye legender og myter. Ja, og det starter jo uventet også. Allerede nu, kan man sige, er der allerede noget uventet i gang. Og det betyder altså, at de her gutter, de skal ud og se på, hvordan at banen den arter sig. Der, hvor der stod vand under kvalifikationerne i torsdags, der vil man godt lige ud og mærke, hvordan pokker det egentlig føles ned under bilen lige nu. Man har skulle tage nogle vand. Vi ved, at der er flere forskellige slags regndæk. Man har det, der hedder cold wets og hot wets. Lidt afhængig af, hvor bløde de er, og lidt afhængig af, hvordan de kan bruges i forhold til vejrforholdene. Der skal man altså lige have valgt rigtigt nu. Og ja, det kan godt være, at han står og blinker lidt selvsikkert Mark Webber, men han er også lidt i tvivl lige nu. Det er alle, tror jeg. Der står 200.000 godt og vel rundt omkring banen, der for det første har klasket paraplyen op og irriterer sig lidt over ham foran, der også har gjort det, og så over, at det overhovedet er nødvendigt at stå under de forhold. Og her får vi